Dette er historien om en drøm, der blev til virkelighed. Om en drøm, der var med til at nyfortolke teorierne om et af vores mest ejendommelige og folkekære fund fra bronzealderen, Egtvedpigen. Men hvem var Egtvedpigen egentlig? Alle kender fra skoletiden Egtvedpigen. Den unge pige, som døde så ung og blev lagt i graven iført et ejendommeligt snoreskørt, en kortlivet bluse og en stor bronzebælteplade bundet om livet. Men hvem var denne Egtvedpige? Vi skal 3.372 år tilbage i tiden, til bronzealderen, til et folk, man også kalder solens folk. En nat har Annie Brøgger en underlig drøm om Egtvedpigen. Jeg havde en drøm. Jeg havde en drøm om dig, Egtvedpige. Du vågnede af din 3.000 års skønhedssøvn, og du dansede for mig en smuk og ceremoniel sol- og frugtbarhedsdans. Dit snoreskørt, på en gang både dækkende og æggende, bevægede sig så let og fint over dine dansende hofter. Din bælteplade strålede som et solsymbol på din mave. Det var som om dine cirklende bevægelser var forbundet til selve universets livscirkler. I din hånd bar du en lille røllike. Med den største ære og respekt har jeg tilegnet denne dans til dig, Egtvedpigen. Annie Brøgger har ikke siden skolealderen beskæftiget sig med Egtvedpigen og bronzealderen, og er derfor forundret over sin stærke drøm. Kort tid efter kommer hun som almindelig gæst på Nationalmuseet, og der kommer hun i kontakt med museumsfolk, som viser sig at være meget interesseret i ideen om, at Egtvedpigen måske kunne have været en rituel sol- og frugtbarhedsdanser. De udlåner en nøjagtig kopi af Egtvedpigens dragt til Annie Brøgger, som tager hjem og afprøver dragten og skaber den dans, som hun har set i drømme, en sol- og frugtbarhed.